Han er tabt, det var sådan. Ja, Gordon har ikke taget noget. Han glemte det. Ja, hans falske Armani træningssæt på. Ikke noget. Han ville pakke alle sine ting, og så ville han alligevel gå og smække sig ud og glemme sine nøgler, så han ikke kunne få noget med alligevel. Jeg tror, at en af tingene, det er et badedyr. Han er virkelig glad for vand. Ja. Han hopper og plasker rundt nede i koldvandsbassinet og hvad det hedder, ude i poolen også, når vi laver gymnastik med Dave derude, så flyver han rundt ligesom en stukket gris. Jamen, det er faktisk meget godt set, fordi han tror, det er sådan et kæmpe vandland, han kommer på hotellet, og tror ligesom, han skal op på... Det er jo egentlig træningslejr, men han anser det sådan lidt som han tror faktisk, en badeferie. Ja, altså han tror, det er LaLandia, vi er, faktisk. Ja. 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 Men det er der så nogen, der lige har glemt at fortælle ham, det ikke er. Ja. Jeg ved ikke, hvor han blev informeret fra. Nej, men det er både altså det er dykkerbriller, og det er speedos og han skal gerne have svømmefødder med i hvert fald. Ja. Så det går bare han skal sin egen sædel med næste gang. Ja, så han ikke tager alt det der med. Ja. Til en anden gang. Han har glemt det på vejen alligevel eller sådan noget. Han er tabt og så ja, Gordon har ikke taget noget med. Han glemte det. Glemte det blod. Han har glemt alt telefonen og bukser, det hele håndklæder. Han ved ikke, hvad han skal lave der. Gordon har ikke taget noget med. Kaffe. Ja, han ville tage de der Nespresso-kapsler med tre forskellige... Han ville fylde en båd op med kapsler, det er helt sikkert. Det skulle bare noget kof. Altså, så vil jeg sige, hvis det er et tropisk klima, vil han måske nok også tage solcreme med. Kunne jeg forestille mig. Nej, jeg tror, han vægter kaffen højere. Så... Han må vælge tre ting. Ja, men kaffemaskine. Ja, okay. Og ferskvand. Så han så ingen kopper, så han drikker det bare direkte fra... Det er bare den der, det er... Og så ind med hovedet. Det er rigtigt. Jamen, det er... Altså... Han havde med en tømt kaffemaskine mange gange i en træning, hvor man så står lige pludselig og trykker, og der sker ikke en skid, og så er man den, der må ud og rense den og fylde nyt vand på og sådan noget, fordi Tom har været i gang. Ja, der er faktisk ved at kan godt gå amok, når jeg kommer ind om morgenen, og han har allerede drukket 7 kopper kaffe, så der ikke er mere til os andre. Men til gengæld så ved man så også, at hvis man har brug for at drikke en kop kaffe med en, så kan man jo fat i Tom, og så er han altid klar. Ja. Han opgiver både planer med hustruen og børnene for at drikke en god kop kaffe ned på en café i nærheden. Kaffe eller? Ja, kaffe. Eller så. Jeg håber ikke, han tager nogen med sig. Fordi de vil ikke forstå, hvad han siger. Tror jeg ikke, han siger til en eller anden, kom med, men de forstår ikke, hvad han siger. Så de dukker ikke op. Han laver en aftale med en, men... Det er kun kaffen, der kommer, fordi den har han med på forhånd. Kaffe, ja. 100%. Kaffe er under sten. Selfie-stik. Jamen, ikke nogen telefon. Ikke nogen telefon. Ja, det er selfie-stik og sin telefon, så må man sige det. Eller en kebab. Ja. Jeg tror ikke, han får lov til at tage afsted for hans forældre. Nej, det tror jeg heller ikke. Og hvis han skulle, så skulle han egentlig bare have hans... falske Armani træningssæt på. Det skal han have med. Ayus, han vil helt sikkert tage... en højtaler med eller et eller andet. Han hører rigtig meget musik. Ja. Han kan godt lide, der er gang i den. Det ville være en festø, hvis Yusuf han tog afsted. Så ligegyldigt hvor varmt det var på den øde ø, der ville han også tage sine cowboybukser og sin hættetrøje. Den obligatoriske. Armani eller Hugo Boss. Han har også den der hættetrøje der, som han har fået i Danmark på Fame og Rock, hvor der står Kaloste på. det er rigtig og så med Kaloste, ja. Og så med sådan en flodhest på, ikke? Den er meget glad ved. Okay, Så tror jeg faktisk, han ville tage sit Warcraft-spil med os. Det tror jeg helt seriøst. Ja. Hvis han stod og skulle vælge. Kampen sparkes i gang af Unibet.